Hej alle sammen, og velkommen til dagens event, hvor vi i dag har fornøjelsen af at præsentere Scandinavian Medical Solution. Og højaktuelt, må man sige, med en opjustering ude her fra morgenstunden af. Vi skulle egentlig have snakket konkurrencesituation, så det kommer vi også til at gøre. Det er jo noget, der betyder for det langsigtede billede, men vi vil selvfølgelig også lige dykke lidt ind i dagens opjustering i eventet. Til at hjælpe os igennem, jamen der har vi jo Jens og Martin, CEO, CPO og Head of Sales, til at hjælpe os igennem. I kan præsentere jer selv dybere, når vi kommer derind til. Som altid, stille meget gerne spørgsmål ned i boksen nede i højre hjørne. Gør det gerne løbende igennem præsentationen. Jeg starter lige med et par spørgsmål, og så starter vi præsentationen op. Men stille meget gerne løbende spørgsmål igennem præsentationen. Men Jens, opjustering herude til morgenstunden, jo altid godt med noget momentum. Kan du komme lidt ind på, hvad det er, der er gået bedre end I ventede her midt på året? Jamen altså, det er jo først og fremmest, så kommer jo faktisk til at dykke lidt ind i det her i vores præsentation med, hvordan ser markedet ud den dag i dag, og hvordan er konkurrenceparametrene. Men det er et voksende marked, det er et super interessant marked, der gør, at vi kan lægge lige lidt over vores guidance på omsætningen. Og det er jo fantastisk lige præcis, når man kigger ind i det marked, som der er lige nu, hvor der er store udfordringer på mange fronter, så vi er super glade og for at kunne præsentere det, og super komfortable med det. Og måske det næste spørgsmål. I opjusterer ikke jeres bundlinje, altså jeres indtjening, EBIT, på trods af, at I løfter jeres toplinje. Hvad er det, der trækker det? Er det, I har investeret lidt mere kraft i vækst i år, eller er det øget omkostning, eller er det marginer på nogle af de maskiner, I sælger, sådan, hvis du prøver at komme lidt nærmere ind på det? Jamen, det er jo forskellige ting, der gør det. Selvfølgelig, vi har jo oprustet på personale, som vi også har vist tidligere, at vi har været så heldige, at vi har fået personale lidt tidligere, end vi havde forecastet, og fået sat gang i nogle af de forskellige afdelinger. Og der er rigtig meget langsigtet handel i de ordre, vi laver. Så det vil sige, at vi kan ikke se ind i fremtiden, hvordan der ledes på nuværende, hvad det impact har på transport og det lige. Så det er en blanding, at lige nu er vi ikke komfortabel med at flytte på den. Og det er det, vi holder til, det vi melder ud til markedet for nuværende. Og ligesom skal sige, at da I gik på børsen, der gik I på forventning om, at I var en vækstvirksomhed, men I ønskede egentlig også lidt at løfte jeres langsigtede indtjeningsevne en lille bitte smule. Er det stadigvæk, er det fastholdt, eller fokuserer I lidt mere på vækst her på den korte bane, end da I oprindeligt gik på børsen? Ja, først og fremmest er det jo for tidligt at svare på, som vi også er nødt til med markedet, men det, altså vi er kommet tilbage, meget komfortabelt med den markedsposition, vi har, og kollegaerne, vi har i Belanders. Det er nogle dygtige herrer, jeg sidder i selskab med her, så den guidance, vi har lagt ud, holder vi, og det er vores strategi. Når nu, at vi kigger ind i fremtiden, så hvis der bliver ændringer til den, så vil vi selvfølgelig melde det ud helt naturligt til alle på en gang. Perfekt. Ja, hvor du er, Jens, så fik vi da lige snakket lidt om opjusteringen og tillykke med den, men tak. Hvor du er. For nu her, der vil jeg overlade ordet til dig omkring konkurrencesituationen og selvfølgelig det, som er jo måske det væsentligste, hvordan ser det langsigtede billede egentlig ud? Ja, fantastisk. Og så beklager de lidt, altså det er jo, vi er jo nordjyder først og fremmest, og velkommen til Aalborg, som der, så vi vil meget gerne være akkurat i det, vi melder ud, og derfor skal vi også følge en guidance. Men lad os springe til vores præsentation i dag, som der handler om konkurrencesituationer, også lidt, hvad vi kan kigge ind i fremtiden. Agendaen, den er en introduktion af SMS, så har vi lidt omkring vores billeddiagnostiske udstyr. Det vender vi altid tilbage til, hvis der er nogle nye, der er tilkommende lige og far kort, hvad er SMS og hvad er det, vores forretning går ud på. Efterspørgselen, som der er i markedet, andre aktører og selv på markedet, også tendenser i branchen, hvordan ser det ud dags dato. Og så har vi også lidt omkring de her indtrængningsbarriere, som vi vil gå lidt dybere i, og så vores, hvad vi mener, vi har konkurrencemæssig fordel ud over vores historik. Og så punkt 8, det er altid det, vi glæder os mest til, det er questions og Q&A. Hvis der er noget undervejs, siger I bare til. Og som Jens han lige sagde, til hvis der er nogle nye lyttere med derude, så lige en kort indflyvning til SMS. Virksomheden blev grundlagt af Jens Kron på jeres højre side
i 2018, og efter et års tid fik han så selskab af Jens Paulsen, helt over, som også blev partner i virksomheden. Til trods for, at virksomheden er forholdsvis ung, så har vi alle god brancheerfaring, mange års brancheerfaring. Og kvad det har vi også et kæmpe, kæmpe stort netværk i branchen. Og det er selvfølgelig et netværk, vi også drager fordel af den dag i dag. Ja, og det som SMS, Scandinavian Medical Solutions, vi arbejder med, det er vores arbejde er dedikeret i at øge den scanningskapacitet. Og det er global scanningskapacitet inden for billeddiagnostisk udstyr, eller billeddannende udstyr. Det er for eksempel, eller hovedgrupperne er MR-scannere, PET-CT-scannere og CT-scannere, men inden for den kategori, som vi mener har høj kvalitet, så højkvalitetsområdet inden for billeddiagnostisk udstyr, det er alt sammen brugt, og ex-leasing og ex-hospitalsudstyr. Vi tilbyder en løsning, som der er både pålidelig, det er også et bæredygtigt økosystem på en eller anden måde, hvor nu vi køber op i det brugte marked og sender videre til dem, som der har brug for det, og det skulle gerne skabe grundlag for den cirkulære økonomi. Det materiale, vi sender videre, er på ingen måde udtjent. Det er udstyr, som der er færdig i det område, i det hospitalsektor, som det bliver benyttet i nu, grundet større budgetter eller et krav til højere hastighed, udskifter man det her udstyr, og det kan vi så være med til at sende videre i økosystemet og forbedre den globale sundhedssektor. Det marked, som vi kigger ind i på den billeddiagnostiske udstyr, var meget anderledes på blot for 15 år siden. Hvis man kigger lidt, selvom med fare for at blive skældt ud for det, kan man danne nogle pendanger til automobilindustrien. For 30 år siden, hvis man købte en bil, holdt man på den, indtil den var udtjent, og man skiftede den ikke undervejs, på trods af, at man havde ændret kørselsbehov. Det har man også set indtil for en godt 15 år siden, at hospitalerne beholdt udstyret meget længe, og det blev ikke udskiftet, før det var udtjent. Sådan er det ikke længere. Nu tilpasser man meget hospitalsektoren. Hvad er behovet lige nu? Er der mere brug for CT eller MR? Er der brug for hastighed eller dybdegående scanninger? Hvilket der gør, at der er en større udskiftningsfaktor, og der er opstået den her en nichebranche med køb og salg af brugt billeddiagnostisk udstyr. Det europæiske marked har været meget fragmenteret. Specielt for en til 15 år siden, hvor vi startede vores virke i branchen og begyndte at systematisere indkøb og videresalg af brugt billeddiagnostisk udstyr. Før har der været en tradition for, at det har været resalg inden for en meget snæver geografisk område eller inden for en speciel modalitet, hvor hvad kan man sige, at interessen for stor salg og stor handel med den her type udstyr er vokset, specielt inden for det sidste år 10, måske de sidste 5 år, hvor man kigger ind i et mere systematiseret flow af multi-brands, multi-venter, multifunktionsudstyr og en mere strategisk indkøb og salg, hvor man flytter varen fra A til B. Det, som vi gerne skulle stå for, det er selvfølgelig, at vi er meget fleksible. Vi køber ind på de forskellige platforme, vi køber ind af de forskellige modaliteter og de forskellige udbud. Efterspørgselen er stigende, og det kan vi se, og det er måske også noget af det, der gør, at der er medhjælpeligt til, at vi kan holde vores tal i et svært marked, og vi endda kan komme med en opjustering i dag. Billeddiagnostisk udstyr det er jo brugt til at lave bindeldannende diagnostik, så man kan blive behandlet rettidigt for sin sygdom. Vores befolkning, der bliver flere og flere mennesker i verden. Der bliver også flere og flere ældre i gennemsnit. Samtidig med er folk mere oplyste, så de får en indsigt i, hvad naboen kan få af billeddiagnostisk hjælp, eller nabolandet, eller naboregionen. Og det skaber et stigende pres på de lokale sundhedssektorer, de lokale sundhedssystemer, for at have adgang til den her type behandling. Samtidig med, så er der sket en masse i hele verden omkring genbrug af ressourcer.
at man ikke genererer alt for meget waste, og samtidig med, at man laver nogle ressourcebevarende indsatser på global plan, for også at få den cirkulære økonomi til at vinde indpas, og samtidig med at bruge det, vi har, og sende det videre, når vi kan. Lidt omkring de aktører, der er på markedet, og sådan lige for holde kort, så er vi sådan grov opdelt det i dag, hvor vi siger, jamen i vores lille sfære af den her branche, hvad eksisterer det? Så der er de her OEM'er, som kalder, eller producenterne, af det nye udstyr selvfølgelig. Så er det de her ISO'er, som snakker om altså uafhængige serviceorganisationer, og så det, vi kalder resellers. SMS tilhører groft den sidste kategori, som en reseller, hvor vi føder den her supply chain ind med salg af B2B, blandt andet ind til de her ISO'er worldwide rundt omkring. Hvis vi kigger lidt på selve ISO-markedet, og hvad det egentlig er kendt sig ved, jamen, så er det tit nogle små organisationer, som er begrænset inden for land, region, men også på deres, de services, de udbyder. Og det kan være betegnet ved, at det er en organisation, som kun er repræsenteret i den her region af Mellemøsten, og de udbyder kun installationer og service i deres region til CT-scanner eller GE-udstyr. Sådan. Og det er typisk de kunder, vi på salgssiden betjener, som det her grossistled, alt efter hvad det er for nogle kunder og hvilke produkter det er, de efterspørger. Og hvis vi kigger lidt på de tendenser, som vi oplever i markedet for tiden, så er det blandt andet det her med, at aktørerne i branchen, de samler sig i regioner og i områder rundt om i verden. Og det er blandt andet noget af det, vi har set i Nordjylland, hvor der er en række konkurrenter og en meget, hvad kan man sige, større densitet af konkurrenter, end der er på verdensplan. Derudover så, som dem, der har fulgt lidt med i branchens udvikling også ved, så er der sket en konsolidering af mange større selskaber, større og mindre selskaber i branchen. Og det har vi blandt andet også set ved nogle af vores konkurrenter. Det har primært været kapitalfonde, der har gået ind og lavet de her opkøb for at blive mere komplet udbyder på markedet. Det gør også, at det for nye aktører er en lille smule svært at komme ind på markedet, fordi der er nogle større kræfter i spil, end der var fra år tilbage, hvor vi så en hel masse små aktører i markedet. For os er det ikke en udfordring, blandt andet fordi vi har kapital, og fordi vi har den brancheerfaring, vi har. Men det kommer vi nærmere ind på senere. Præcis. Og lidt i forlængelse af det, Martin lige sagde omkring de her indtrængningsbarrierer, og hvorfor det er så svært at komme ind, så sådan et spadestik dybere omkring det, så er det noget ekstremt komplekst udstyr at handle med. Det kræver meget, meget høj teknisk viden at håndtere det her udstyr, og prisfastsætte det her udstyr. Både købs- og salgsprocessen, hvad det er, der kan gøre to fuldstændig identiske scanner, at de kan have en prisforskel på op mod 50%, selvom de på covers ligner hinanden. Det er jo som sagt en meget kapitaltung branche, og at være i det kræver rigtig meget cash, og kunne byde ind på det her, og være den form for aktør, vi er i den her branche. De her langsigtede EU-udbud, som vi byder ind på, som eksempel Region Hovedstadens udbud, som vi vandt tilbage i december offentliggjort. Havde vi ikke haft den her kapital, jamen så er det ikke med de summer, havde vi ikke kunne stå på mål for det. Det kræver selvfølgelig henligt, der er nogle meget, meget sikre risikovurderinger, en risikomanagement af ens cashflow, at man ikke byder ind på mere, end man kan komme med til i forhold til sine materialiseringsrater. Det kræver selvfølgelig naturligt også, at man har adgang til udstyr, og det kan jo lyde sådan meget banalt, men er faktisk en meget, meget stor indtrængningsbarriere af vores. Det er ikke bare noget, man sådan lige ringer til et hospital og siger, at vi vil gerne købe jeres udstyr, for nu er vi altså i den her branche. Det kræver rigtig mange års reputation, og det kræver nogle gode regnskaber for blandt andet at blive kørt ind på de her trade desks, hvor rigtig meget udstyr nogle dage bliver centraliseret og bliver handlet igennem, og det er ikke nogle trade desks, hvor man også bare lige ringer op eller sætter sig på online, at nu vil man gerne byde ind her. Det er noget, man skal godkendes til, og er en generelt meget, meget langvarig proces.
Og hvis vi kommer lidt omkring nogle af de konkurrencemæssige fordele, som vi mener, vi har, så er det blandt andet, at vi er en uafhængig udbyder af udstyr. Det vil sige, at vi kan købe fra alle producenterne og sælge til hele verden. Vi er ikke bundet op på blandt andet en OEM, hvor vi kun kan sælge deres brand. Så det vil sige, at vi har en stor fleksibilitet og kan vækste mellem forskellige brands og kundegrupper blandt andet. Og det giver os noget fleksibilitet, hvis markedet ændrer sig, og dermed også en lavere risiko i markedet. Vi har i høj grad fokus på B2B-salg, det vil sige, at vi har en lidt kortere beslutningsproces. Det gør også, at vi har færre krav i forhold til service og installationer, og det gør, at vores omsætningshastighed blandt andet øges markant i forhold til nogle af vores konkurrenter. Så har vi efterhånden en solid brand value, kvæg vi går meget, meget op i vores kvalitet. Vi sætter virkelig meget stor effort ind på at øge kvaliteten, og det gør vi blandt andet via vores demonteringer eller deinstallationer ude på hospitalerne, hvor vi virkelig er omhyggelige med at kvalitetssikre udstyret. Det er noget skrøbeligt udstyr, og det er rigtig dyrt at udskifte reservedele, så vi er meget omhyggelige, når vi tager udstyr ud på hospitalerne. Det gør også, at vores reputation, eller vores vores omdømme ude i branchen blandt producenterne eller udbyderne af det her udstyr er rigtig god, fordi de ved, at vi tager hånd om deres udstyr og hjælper dem med at løse den opgave, det kræver, når man skal have udstyr ud fra hospitalerne. Derudover har vi selvfølgelig fået via vores optagelse på First North fået tilført noget kapital, og det gør også, at vi har råd til, som Jens Paulsen snakker om, at byde ind på de her forskellige udbud, også udbud, som ligger langt ud i fremtiden. Og selvom vi er en ung virksomhed, så har vi den viden, der skal til for at byde ind på udstyr og analysere langt ud i fremtiden. Så det opfatter vi selv som vores konkurrencemæssige fordel, og derfor, at vi klarer os efter vores egen udsagn godt i branchen. Ja, så lige opfyldende opsummering på det egentlig, at cash is king og know-how is key, det er meget den struktur, der er i den her branche, og derfor er det svært for newcomers at komme ind, på trods af, at man er en kapitalfond med utømmelige lommer, eller hvis man er specialist i et type udstyr, kvæg, end man har været inden for service i den type branche, eller inden lige på det specifikke type udstyr, som en CT-scanner og maskinskapitel. Ja. Så tror jeg næsten, at vi er ved at være klar til noget Q&A. Yes, og lige et kort spørgsmål, så løber vi ind i dem. Altså, er det fordi jeres kunder primært er de her ISO'er? Fordi altså, det med at have en brand value, det med at levere det rigtige udstyr, jeg kunne godt frygte lidt, og det er måske min fejlagtige antagelse, at du ved, hospitaler har en så meget firkantet udbud, hvis de går ud og henter. Men er det fordi, at ISO'erne, som køber hos jer, jamen, de er op mod de her firkantede udbud, men for dem er det rigtig vigtigt at levere. Er det en af forklaringerne på, at normalt vil en reseller jo ikke have så meget gavn af en brand value, kan man ligesom sige, eller du ved, levere ind i sådan nogle offentlige udbud, men er det en af forklaringerne på, at det faktisk er væsentligt for jer? Ja, vi har faktisk base flymotoren. Må jeg bruge den igen? Nej, altså det, en MR-scanner er cirka lige så kompleks som flymotor. Så det vil sige, når man piller den af en Boeing 747 i Aalborg, og så sender den til USA, og den skal monteres igen, så er der en masse krav og en masse ting, der går galt, hvis man ikke gør det rigtigt. Så de er, hvad skal man sige, grossistledet. De resellers, eller de independent service organizations, vi arbejder sammen med, de sælger til en slutbruger, en turnkey. Så deres behov er nu og her. Så de har en efterspørgsel fra et hospital, at de skal gerne bruge en MR-scanner, og den skal installeres inden for en måned. Så de kan ikke gå ud og kigge på udbudene, fordi de er så langsigtet mellem 3 måneder og helt op til 24 måneder. Ja. Så de går ind og kigger til dem, som der er grossistled også. Og her er det en stor fordel for dem, at de arbejder sammen med nogen, der ved, hvad de laver, og har en stor detaljegrad i deres QMS-system i demonteringer og i selve pakning og videreflytning af scannerne. Det er key for dem, så de ikke har nogen hiccups, når de laver installationen af et stykke udstyr, som der er pillet ud i Skandinavien og så shippet overseas til US for eksempel. Er det meget, meget vigtigt, at kvaliteten er i orden. Perfekt. Jamen, så lad os springe til spørgsmålene. Forventer I ny guidance for 2022-2023, eller er det fortsat en omsætning på 95-105 millioner, netop fordi I har fået løftet basen i år? Ja, altså det må vi jo selvfølgelig ikke svare på. Jævnfør Nasdaq Rulebook. Vi er komfortable med den guidance, der er, og hvis der kommer ændringer til guidance, så vil vi melde ud samlet selvfølgelig.
Perfekt. Så er der lidt et spørgsmål. Kan I uddybe covid-19-påvirkningen af markedet i 2020, hvor alle sådan løb efter tingene, og hvorvidt der er en tendens til, det er ved at normalisere sig, eller der måske er nogle blivende faktorer af covid-19? Og to, I guider EBITDA før noteringsomkostninger. Kan I komme lidt ind på specifikt, hvilke noteringsomkostninger der er? Altså en cirka ramme. Jeg ved ikke, om I har oplyst det før. Altså et cirka beløb for de her noteringsomkostninger i guider X. Hvis vi tager et første spørgsmål ad gangen, så det første spørgsmål angående efter vi er over påvirkningen fra covid. Jamen vi så under covid, især i begyndelsen af covid, at der var et stort efterspørgsel efter CT-scannere. Og der så vi et boom i den efterspørgsel. Den har lagt sig en lille smule, men har ikke gjort, at markedet generelt har været under store udsving. Vi har bare set efterspørgselen gå over på andre modaliteter, som var lidt sværere at flytte under covid, og derfor forventer vi ikke langsigtet, at det vil have en stor betydning for os. Men det er klart, at det har præget efterspørgselen i covid-perioden, men ikke noget, vi forventer er langsigtet. Nej, skulden er over, kan man sige, men igen, kan man sige, en global blåstempling af det brugte udstyr, fordi i covid var der brug for en ekstra ordinær kapacitet, specielt på lige præcis CT, som der laver billeddiagnostik på lunger, for at se, hvordan de ser ud. Men det øjnene, hvad skal man sige, det globale marked får øjnene op for, at brugt udstyr har sin gang på jord, gør en øget efterspørgsel i sin helhed på den lange bane. Det er det, vi i hvert fald tolker ud fra covid. Med hensyn til en gang til spørgsmålet på økonomien omkring, vil du tage det en gang til? Ja, det var, hvor store er de her engangsomkostninger, du ved, eller jeres noteringsomkostninger, som I guider X i bitte. Det er bare mere, så kan man, du ved, hvis man bogholder i selv, ligger og estimerer på tingene, så kan man få smidt et beløb ind der. Jeg forstår godt spørgsmålet, for det er lidt en gummiparagraf at skrive ind i sådan en guide. Der er en løbsramme, som der hænger, der ligger i vores guidance, som der er offentliggjort, hvor vi, det er de ikke, de omkostninger, som der ikke er recurrent, omkostninger, findes med listingen, og de, man kan kigge lidt ind i sidste år for at få et billede af, hvordan ligger de, og det ligger, vores regnskab ligger selvfølgelig online på vores investor site, og det vi kigger ind i, det er cirka noget af det samme, vil jeg forvente, uden at kunne stå på mål for det, men det er ikke, det er ikke det store udsving. Vi har et max og et minimum på vores guidance, som vi holder os indenfor. Så kan man selvfølgelig sige, at hvorfor laver vi både på sidste års regnskaber og i år, at vi har den her gummiparagraf. Og det er jo selvfølgelig fordi, at arbejdet op til noteringen startede i sidste regnskabsår og er effektueret i indeværende regnskabsår. Det er klart, derfor omkostningerne tabuliserede tilfælder på hver sin side, og derfor får den paragrafen på både sidste år og det her regnskabsår. Så det er de her engangsomkostninger til selve noteringen. Det er ikke noteringsomkostninger som sådan. Så efter i år, så er de ude af bøgerne. Lige præcis. Perfekt. Så er der et spørgsmål, ser I store skift i efterspørgsel ud fra geografiske områder? Er der nu noget, der boomer mere end andre steder? Jeg tænker også transportafstande og hvor efterspørgselen ligesom falder hen, kan være væsentligt for jeres forretning. Man kan sige, at der selvfølgelig været nogle events lige på grænseland til Europa, der har gjort, at der i hvert fald er et stort fald i efterspørgselen fra en vis region. Ja, og hvis vi kan sige omvendt, så ser vi en rigtig stærk dollar for tiden, som også har gjort USA som et mere interessant marked. Vi har godt nok høje fragtpriser, men det bliver lidt kompenseret af den her stærke dollar. Jeg ser også en ændring i nogle af de afrikanske lande. Der er flere lande i Afrika, der lige pludselig har fået råd til at købe udstyr. Så der flytter landene, hvad kan man sige, det geografiske spænd sig også en lille smule. Det er som de tre overordnede, tror jeg, tendenser, vi lige bliver præget af i øjeblikket. Ja, sådan en rolig, men sikker vækst over hele banen på interessen for det brugte medicinaludstyr. Ja. Perfekt. Så er der et spørgsmål her, og I var selv inde på konsolidering i branchen, som er sket rundt omkring. Kunne I være interesseret i at opkøbe andre mindre danske spillere? Er der nogen derude? Kunne det være en måde for jer at øge, eller er I fuldstændig fokuseret på organisk vækst?
Jamen, igen, så vores guidance er ret skarp på det. Altså, vi vil gerne køre en organisk vækst, kan man sige, med den ekstra tilførte kapital, som der gør, at vi kan bygge in-house. Og PT har vi ikke svært ved at tiltrække dygtige medarbejdere. Så på den måde vil vores vækst være centraliseret omkring SMS, og ikke med kig på opkøb. Man skal aldrig sige aldrig, og man ved ikke, hvad fremtiden bringer. Men som det er nu, er vi meget fokuseret på at styrke SMS, både på koren og på vores udstikkere. Så det er SMS, der er i fokus lige nu. Så er der sådan lidt et åbent spørgsmål. Kan du uddybe omkring den de konkurrenter, der lige er blevet opkøbt sådan rundt og omkring? Minder de om jer? Er de større? Lavede de anden, havde de en anden forretningsmodel end jer, eller er det virkelig sådan en en-til-en, der du kan sige, er jer, der er blevet købt op? Skal jeg tage den? Ja, det synes jeg. Vi har jo blandt andet et opkøb af i vores konkurrent, Elven Medical, som er konsolideret med et amerikansk selskab. Det er et selskab, der også har opkøbt et partselskab i USA, og er en stor organisation nu. De har meget fokus på deres reservedel, og så har vi det danske opkøb, som primært fokuserer på end-user-salg, hvor vi er trukket lidt længere tilbage i værdikæden og fokuserer lidt mere på business-to-business-salg, altså salg til de her ISO'er eller resellers i markedet. Så en lidt anden forretningsmodel, men alligevel nogle pendanger til vores virksomhed. Både på salgsiden, men også på købsiden, hvor i værdikæden køber man ind. Lige præcis. Og så har I jo selv kommet med en analyse for nylig, hvor man også interessant nok kunne se, at de her opkøb er faktisk er lavet til en ret høj multiple i forhold til, hvad man blandt andet kan købe sig ind i SMS til, hvilket vi selvfølgelig ser meget positivt på i forhold til det marked, vi befinder os i. Ja, og nu fik du næsten selv indledt til nogle af spørgsmålene. Er der opkøbsinteresse for jer, større europæiske eller amerikanske konkurrenter? Når noget er billigere, når kapitalfonden er i gang med at konsolidere en branche, jeg ved ikke, om du vil svare på det, men vi har i hvert fald spørgsmål derude. Vi kan sige, at tidligere har der i hvert fald. men det var, vi havde flere muligheder at gå med før den 3. november, og vi valgte helt sikkert den rigtige, synes vi. Og det var at lave en Nasdaq First North listing. Og så er der selvfølgelig ro på, kan man sige, et stykke tid hen ad vejen, men man ved ikke, hvad fremtiden bringer. Men vi har gået den helt rigtige vej, synes vi, at den måde, vi gerne vil vækste den her organisation på, bibeholde det DNA, vi bygger med den kvalitetssikring, den måde at gøre tingene på, og virkelig bygge grundstenene rigtig godt og spuse derfra, det er det, vi gerne vil fortsætte med. Og det er henligt også til opkøbsinteressen den anden vej, at kornen ligger for os i virksomheden, og de nye skibe, vi har sat i søen rundt omkring, at vi får dem virkelig godt afsted. Men vi kan ikke bare lige en side kommentar, men vi kan se, at der stadig er interesse i markedet. Blandt andet i går, vi er i opslag på LinkedIn, at en af de store spillere har opkøbt endnu en lille konkurrent, så der foregår en masse ting i branchen stadigvæk, og det er svært at sige, hvad morgendagen bringer. Også godt. I skulle have lov til at svare på det. Nyansættelser, der er et spørgsmål her, sådan lidt teknisk karakteret. Nyansættelser, som du selv har givet som en af forklaringer, hvor I har prøvet at frontloade jeres fremadrettede investeringer med, fordi de rigtige medarbejdere var der, rammer selvfølgelig P&L'en af en af forklaringerne. I har også nævnt lageropbygning som en af forklaringerne på de lavere resultater, men spørgsmålet er her, det påvirker vel primært cashflow og ikke P&L'en, eller er der nogle effekter også af at bygge lager op ind over P&L'en? Det er der. Men helt rigtigt med nyansættelser, den træning, der skal til in-house, gør, at der er en ramp-up-periode på nyansættelser og nye medarbejdere. Der er en learning curve, før man begynder at virkelig at kunne være effektiv i sit arbejdsområde. Og det vil vi rigtig gerne investere i, og vi fik investeret lidt tidligere end forventet, fordi vi havde de rigtige kandidater på plads, så det er perfekt. De lageromkostninger, vi taler om på ekstra lageromkostninger, som der rammer os, det er opmarkedsføring. Den her heliumfyldte bandit, der er et billede af på Q&A, den kræver køling. Det vil sige, at den står 24-7 på køling internt på warehouse.
vores hjemtagelsesomkostninger, den del af det, driften af warehouse, opmagasinering, præpakning, der er rigtig meget, som der har en, der har en indvirkning. Så det er mange begge små, der gør, at det giver, det giver et udsving. Okay. Så er der, I har jo selv nævnt kapital som en af jeres styrker, men der er et spørgsmål her. Er der så store systemer eller så store ordre, så du ved, nogle af de kapitalfonde, der prøver at gøre det stort, at det faktisk giver mening? Er der noget, I må sige nej til, på trods af jeres meget stærke kapitalsituation derude? Nej. Nej, det er nok godt svar. Altså, det er ikke, hvad vi har oplevet endnu. Ikke noget, vi gerne vil have i hvert fald. Det er nok nærmere den vej rundt, hvor vi stadigvæk, selvfølgelig før noteringen, havde vi jo selvfølgelig at være nøjet og begrænset os selv meget. Vi var sikre på, at vi altid kunne stå på mål. Der er ikke noget, der er ændret i holdningen på trods af kapitalforførelsen. Andet det gør, at vi selvfølgelig kan sprede nettet mere, byde ind på mere og absorbere mere udstyr. På den måde, men indtil videre har der ikke været nogen, hvor vi pænt har sagt nej, fordi at vores kapitalberedskab ikke har været. Så er der et spørgsmål. Endelig sig frem. Lige supplering til Jens, det er også igen det her med den barriere, der er for at komme ind på branche, ind i det her marked, og den måde, man håndterer udstyret på, så det er mere tiden, der er vores fjende. Det er, at det tager et stykke tid at behandle en case, for at se om kvalitetssikring, se om mit system er det rigtige, se om det har de rigtige optioner, vær sikker på, at vi køber de rigtige kvalitetssystemer hver gang, og det er den arbejdsproces, der tager relativt lang tid. Man kan sidestille det med køb og salg af fast ejendom. Der skal altså en tilstandsrapport til, der skal marketingsmateriale. Der er mange ting, der skal sættes i gang, inden vi trykker på indkøbsknappen. Så derfor er det tiden, det er ikke størrelsen af systemerne. Det er, jo flere hænder vi er, jo flere kan vi få igennem simpelthen. Så der er et spørgsmål her, altså forståeligt, der er indtrængningsbarriere, de er rimelig vel forklaret, men du ved, i sidste ende, dem vi køber udstyret af, er det vel pris, der også er rimelig afgørende, at man også er konkurrencedygtig der, og ikke så meget, du ved, specielt dem man køber det af, formoder jeg måske, at for dem er prisen måske en ret afgørende faktor. Det er meget afhængigt af, hvor man er henne i de markeder på indkøbssiden, hvor vi bevæger os, er pris selvfølgelig en faktor, men det er ikke det eneste. Det er jo også et spørgsmål om, at lad os sige Siemens, i dag skal de byde ind på et udbud, hvor der er nogle Philips-scanner, de skal potentielt have retur og have en prissætning på i morgen. Er det GE et andet sted, der skal kigge ind på en god blandet landhandel, hvor der går 5 CT-scanner retur, noget af det er deres eget, noget er Canon Toshiba, noget af Siemens. Så producenterne for os, og i det samarbejde, vi har med dem, hvis vi kigger på dem, har behov for at have en stærk partner, som på de her udbud, som nogle gange løber 3, 6 og helt op til 24 måneder, har selvfølgelig behov for, at der er nogen, der de tager den pris med videre, at vi står på mål for det, de også er sikre på, at vi er her, når de forhåbentlig har vundet udbuddet, og har det tekniske know-how. Så selvfølgelig er prisen en vigtig faktor for dem, men det er en god sammenkogning af alle de her forskellige faktorer, som SMS består af. Og du, så lad os lige slutte af med sidste spørgsmål. Du ved, nu bliver der spurgt meget direkte. Du ved, der er en længere smør her, men han spørger 1,6 millioner kroner til de her engangsomkostninger til noteringen. Er det et rimeligt niveau, han har regnet sig frem til der, uden at de selvfølgelig kan svare på kommaet? Jamen det er meget, meget specifikt, og vi vil meget gerne uddybe det på en mail, hvor man kan, hvis der er noget helt specifikt, at vedkommende gerne vil spørge ind til, send en mail ind på vores Investor Relations e-mail, og så kan vi tage den vej omkring. Det er igen en hård, fin grænse. Hvad må vi dele her? Hvad må vi ikke? Udover det, vi allerede har. Men jeg forstår spørgsmålet. Jeg kan sagtens sætte mig ind i, at det er noget, man gerne vil have svar på, hvis man kigger så dybt ind i regnskabsteknikken og prøver at forecaste på, hvad bliver EBITDA. Og det er det, vi ligesom skal være sikre på, at vi melder det samme ud til markedet på en gang. Så for at være helt sikre, så vil vi meget gerne uddybe det på en mail. På en mail. Vi får vores advisor på til at se, hvad vi må dele, og hvad vi ikke må. Perfekt. Så får jeg heller ikke mig som en eller anden blød mellemmand, der prøver at nu, hvad det er, spørgsmålet er. Så en mail til jer, det er løsningen, tror jeg, her. Jamen, jeg tror ikke, vi har flere spørgsmål. Super tak til jer alle sammen for at tage os igennem. Det er lidt mere langsigtet perspektiv, hvis jeg har hørt rigtigt. God markedsvækst, og I har en god position som overordnet tema. Og rigtig mange tak for alle tilhørende for en masse gode spørgsmål. I må have en fortsat god dag. Tak. Mange tak, og tak for jeres tid.